Vi skal ikke bruge alt det der. Er vi klar? Ja, jeg prøver. Så kører vi. Ej, det går simpelthen ikke. Du ligner heller ikke en, da du hoppede deropfra, der ville det. Ej, lige ved mig lige. Ja, det er også godt for jer. Jeg skal ikke... Du må gerne prøve mere. Skal heller ikke mere i dag. Nu er den nok helt galt på den her. Nu er der sådan en blomst. Ja. Men det er helt vildt grumset. Nå, nu her. Ja. Det er det, jeg skal lave op til hver gang, jeg kommer til at sige pikform, når jeg børn. Jeg tipper, at banner kommer til at sige pik, ikke også? Det er måske det frække, for jeg kan finde på, og det er not so good. Men der var vi lige ved at ikke komme rundt. Ja. Men kan I se, nu er vi ved at være trætte. Ja. Der er ikke koncentration. Er der en, der sidder og hjælper med den? Lige her. Vi stopper nu. Hvordan... Tak for i dag, mens det var hyggeligt. Skal du lige stoppe den her video? Trykker bare på det.